Det er et afprøvet faktum i livet, at du og jeg ikke overføres i overensstemmelse med den realitet om, hvad vi kan gøre, men i overensstemmelse med den realitet, som vi tror, vi kan gøre. Det ville jo være fornuftigt, hvis vi så kan ændre vores overbevisning, fordi så kan vi også ændre den måde, vi handler på. Mennesker optager, hvad de tænker på. Som nyfødt, så var vores tanker følelser, og derfor optog vi følelser. Så begyndte vi at sætte billeder på sammen med følelser, og så begyndte vi at mærke disse billeder op sammen med ord. Som voksen tænker du nu på en af eller også alle disse 3 dimensionelle måder. Normalt er det måden med ord først. Det kan refereres til som selvsnak. Selvsnak er forarbejdet sammen med ord, der udløser et billede, der igen frembringer en følelse. Hver følelsesmæssig tanke efterlader en optagelse i neuronerne i vores hjerne. Vi optager ikke, hvad der sker. Vi optager, hvad vi tror, der sker. Det er denne optagelse af vores fortolkninger, der begynder at forme vores personlighed. Som et godt eksempel, hvordan dette virker, så kan du se på børn fra samme familiemæssige baggrund, der udvikler forskellige personligheder og forskellige livsstile. Det var ikke, hvad der skete for dem som børn, der blev optaget, men hvad de opfattede, der foregik. Det var deres fortolkning, der formede de forskellige personligheder og attityder, selvom de kom fra den samme familiemæssige baggrund. En tanke alene former ikke vores self-image. Det tager en samling af oplevelser eller tanker at opbygge vores self-image. Nøglen til frihed er at kontrollere, hvad vi tænker, og vores opfattelse af virkeligheden, som vi ser den. Andre mennesker kan give os deres mening om os. De kan fortælle os, om vi er gode, eller om de kan nedgøre os. Den information bliver ikke optaget, og bliver ikke en del af vores overbevisningssystem, indtil vi accepterer den med vores egne tanker. Hvis vi ser os selv, eller tror noget bestemt om os, så vil vi handle i overensstemmelse med denne overbevisning, hvad enten den er sand eller ej. Når vi får en stærk overbevisning, hvad enten vi tror den er sand, så ser vi den som en overbevisning, så er den overbevisning et forsvar mod modstridende overbevisninger. Vi kan ikke have modstridende overbevisninger i vores sind, uden at have nervøsitet og stress. Så det vi gør, det er at samle støttende data og information, der beviser, at vi er rigtige på den, og vi ikke er skøre, fordi vi er overbevist om det, vi tror på. Dette kan arbejde imod os, når vi forsøger at få sandheden, fordi vi arbejder i forhold til sandheden, som vi ser den, ikke som den er. Nogle gange holder vi fast i 2 meninger eller attityder og overbevisninger, som ikke er gode for os. Det er derfor, vi skal undersøge vores overbevisning regelmæssigt, for at se, om vi lyver for os selv, eller om vi blokerer for information, der kunne være relevant. Hvorfor ser vi det ikke dette? Vi låser sandheden ude, fordi vi ikke ønsker at være forkert, lave fejl, føle os dårlige. At snakke med sig selv er en konstant samtale, vi holder i gang med os, efterhånden som vi erkender det, vi tænker og ser og hører. Det er en tredimensionel måde at tænke og lave ord, billeder og følelser. Vi bygger og modellerer vores self-image ved at snakke med os selv og ved at bruge billeder, der vækker følelser. Vores self-image er en samling af de tanker, attityder og meninger, vi har erkendt og gemt i os selv siden vores barndom. Det er et ubevidst billede, vi har optaget i mange år. Dette billede kontrollerer, hvordan vi tænker og hvordan vi arbejder. Når vi har en oplevelse, så er den optaget i vores underbevidsthed, og vi er bundet til den, indtil vi bevidst fjerner den. Hvis du vælger at ændre dit selvbillede, så kan du bruge det at snakke med dig selv og visualisere for at skabe et nyt billede, og det vil starte den ændring, du ønsker. Alle meningsfulde og blivende forandringer starter først i vores sind eller vores fantasi, og så arbejder den sin vej ud af i virkeligheden. Alle erklæringer, du laver,
har en effekt på din underbevidsthed. Det er derfor, det er meget vigtigt at være omhyggelig omkring dig selv. Husk, at andre mennesker kan give dig deres mening om dig, men hvad du tænker om dig selv, bestemmer dit self-image. Resultatet af at bygge et positivt eller et negativt self-image er kraftfuldt, fordi vores self-image er gemt i vores underbevidsthed som en realitet. Vores underbevidsthed tror, at informationen den gemmer er sand, hvad enten den er sand eller ej. Hvis nogen kalder dig dum, så laver den en original optagelse i din underbevidsthed. Hver gang du afspiller den oplevelse om at være dum, så vil underbevidstheden sige, at det sker igen, fordi underbevidstheden ikke kender forskellen mellem virkelighed og en fantasioplevelse. Hver gang vi genafspiller den samme tanke, så bliver det optaget som virkelighed igen og forstærker den dominante overbevisning. I det her tilfælde, jeg er dum. Efterhånden som disse tanker samles, så laver de et mønster af overbevisning. Efterhånden som vi tillader disse tanker at blive opbygget i vores tankemønster, så handler vi ud fra de overbevisninger. Derfor lever vi en selvopfyldende profeti. Vores niveau af forventninger, hvad end det handler om selv, andre mennesker, en dag, en opgave eller en situation, afgør udbyttet. Når vi engang ser på en forudfattet forestilling om, hvordan vi tænker ting skal udspille sig, så går vi ud og skaber den situation eller samler de informationer, der gør det til virkelighed. Og sikkert nok, så får vi det resultat, vi forventer. Det er kaldet for sikkert nok princippet. Du kan se din selvsnak med dig selv enten forstærker en allerede eksisterende self-image eller overbevisning, eller også så kan du bruge den til at omforme gode eller dårlige meninger og attityder, som du har omkring dig selv. Mit self-image kontrollerer, hvordan jeg arbejder, eller min præstationsrealitet. Jeg handler altid som mig selv. Jeg kan ikke andet. Jeg kan prøve at handle på en anden måde, men jeg vil være nødt til at arbejde meget hårdt for at overskride min underbevidstheds billede af virkeligheden. Jeg opfører mig automatisk som mig, som kontrollerer mit billede. Hvad var det, der i første omgang formede dette billede af min snak med mig selv, også kaldet selvsnak. Hver gang jeg beskæftiger mig med en bestemt måde, så optager mit self-image virkeligheden. Jeg handler i forhold til mit image af virkeligheden automatisk og uden at tænke over det. Siden jeg handler, som jeg tror jeg skal, så taler jeg til mig selv om det. Jeg fortæller mig selv kontinuerligt med selvsnak, hvad jeg lige har gjort. Jeg siger til mig selv, det er sådan jeg er, hvilket forstærker billedet, og jeg siger, jeg handler altid på denne måde, hvilket bekræfter mit image, hvilket igen sikrer, at jeg gør det samme igen næste gang. Dette er kendt som en selvforstærkende cyklus. Cyklusen virker på denne måde. 1. Jeg bemærker min præstation af en opgave, og hvordan jeg handler og hvordan jeg vurderer mine handlinger. 2. Jeg taler til mig selv omkring min præstation gennem selvsnak eller min bekræftende erklæring. 3. Min selvsnak forstærker enten positiv eller negativ self-image, eller hvordan jeg føler mig selv. 4. Det er hvordan jeg føler omkring mig selv, der danner mit self-image, hvilket igen er den regulerende mekanisme, der kontrollerer, hvordan jeg præsterer næste gang. De fleste mennesker har, efter de har præsteret under deres niveau eller forventninger, eller hvis de nu har selv forventet en dårlig præstation i deres fantasi, forstærket de negative forventninger med erklæringen som, her er vi igen, det er lige mig, det er sådan jeg er, og det her det sker hver gang, og det bliver en af de her dage, osv. Når din opførsel ikke passer til dit self-image, kan du sige til dig selv, det er ikke sådan jeg er, eller det her det er ikke lige mig. Disse erklæringer vil kun sikre en fortsat dårlig præstation ved at forstærke det dårlige self-image. Det eneste valg du har er at leve op til dit billede. Vi skal lære at holde op med at angribe
Du skal lære at opholde med at angribe dit self-image de gange, når din præstation ikke lever op til dine forventninger, og hvor negativt selvsnak øger den dårlige præstation. Hvordan retter vi op på dette? For det første er vi nødt til at sige til os selv, når vi begynder med negativ selvsnak, stop det. Og så følg op med en erklæring såsom, jeg er meget bedre end det. Den næste sætning er en nøglefrase. Sig til dig selv, næste gang vil jeg, prik. Og så lav en bekræftelse med, hvad du vil lave næste gang. Luk det gamle billede af. Luk for den negative bevægelse. Du skal ikke tolerere dårlige præstationer fra dig selv eller andre, men at nedgøre dig selv eller andre ved at fokusere på det, er det forkert. Bare sig, næste gang, så vil jeg gøre det på denne måde. Hvis du arbejder sammen med andre, så kan vi sige, næste gang vil jeg have dig til at henvende dig til klienten på denne måde. Eller, næste gang så vil jeg have, at du gør det sådan her. Det du gør ved at lave disse erklæringer er at give positiv og umiddelbar tilbagemelding til din underbevidsthed. Så i stedet for at optage det negative billede, så udløser du billedet af den præstation, som du ønsker. Nøglen til at forstærke et allerede eksisterende positivt self-image, eller at modellere dit self-image til at blive bedre, er at visualisere, hvordan du ønsker din præstation skal se ud næste gang, og holde op med at se billeder af og tænke på de ting, du ønsker at undgå. Når du er tilfreds med din præstation, og du føler dig godt tilpas med det, så skal du bruge din positive selvsnak til at forstærke det positive billede. Bekræft over for dig selv. Det er den her måde, jeg er. Det er lige sådan her, det er det, der er mig. Positiv selvsnak og erklæringer er den bedste måde at vedligeholde eller opbygge din selvtillid. Den vil forsætteligt udelukke de negative input, vi påfører os selv, og de meninger, som andre mennesker prøver at få os til at acceptere omkring os selv.